Hej, det er Michael fra Danish Agro Machinery. Jeg er salgschef for AgroFac i Danmark. Og i dag der vil jeg fortælle om kemikaliepåfyldning på en AgroFac. Den her er selvfølgelig udstyret med en membranpumpe, men her til at suge med, der har vi jo en centrifugalpumpe, som cirka tager 1200 liter i minuttet. Den er udstyret herhen foran, sådan så det sidder beskyttet, kan man sige, når man har den i transportmode, så er den jo klappet op under, og så er den væk. En af de rigtig fede features ved den her, det er jo, at du har altid din sugeslange med, det vil sige, uanset hvor du vil fylde, så har du altid klar til det. Her der har vi vores kemipåfylder, som selvfølgelig også bliver kørt op under, sådan så det sætter, når man kører. Den er selvfølgelig i rustfri stål, hvor man har muligheden for at hælde kemi i. Man har muligheden for at vaske sin dunke. Og man kan også vaske sin dunke, fordi man har denne her ved siden af, sådan så man kan skylle sin dunke, sådan så det holder rent. Muligheden er også at få sat to ventiler på her, sådan så man kan suge direkte fra en palletank ind i gennem kemipåfylderen og så ind i tanken. Når nu vi springer til, hvordan man gør, så har vi her på siden, der har man et display, hvor man har muligheden for at taste ind oppe i displayet, hvor mange liter man vil have ind totalt. Og det kan sige, så har man så tastet ind, at man vil have 3018 liter, og det hugger man så i gang, så kører man i gear 1, og så kan man sætte den op til 2. Man kan hele tiden trykke på pause, sådan så man kan sige, at man, hvis man ikke er med sin kemidunke, sådan så man har muligheden for at skylle dem af og gøre dem rene, og sådan så man får det hele med. Så kører man igen. Så kører man bare videre, hvor den kom fra. Den her model kan så også udstyres med, at man har kemikaliepåfylder heroppe ved siden af tanken. Og det er jo dejligt nemt, fordi at her der har vi jo rustfri stål, og kan vi sige sådan, så det er forholdsvis nemt at komme ned i tanken. Så du vil have dit kemikaliepåfyldning lige ved siden af. Muligheden er også, at man har, at man kan sætte en palle ind heroppe, og det kan man via, at man tager det her sådan skalender og kører den her op, og så kan man sætte pallen ind med nogle dunke på. En, der er rigtig lækker detalje, det er jo for eksempel, at der lige er sat lys heroppe, så man kan se, hvad der foregår, også når det bliver mørkt.